Moin og din cykelsmej, du. Hallo, hallo Ade, hallo. Moin for satan, du. Så jeg så renede der rundt ude i havet. Jeg var ved at samle hundelort op, for hunden har skidt over det hele. Fandengammer nok, du. Jeg tror, jeg samlede 20 hundelort op, så jeg har 20 poser med ude. Og den putter så i en spand. Og så stod jeg jo med at rev til vandslangen, og så pludselig så bed den med i rev af vandslangen, og så råbte af for satan, af for helvede. Og så skreg jeg som så et stukken svin, og så kom der så en ung dame, hvem fanden er det, der råbte sådan? Ja, det er der Marians Åge i bakke, ikke? Ja, hvad fanden skrig du der af det? Ja, det var der vandslangen, der bed med i rev af vandslangen. Ja, den bed med i rev. Nå. Så sagde jeg til hende, sikkert nogle fine hår, du har. Er det nogle, de der flætninger der, er det nogle, du selv har lavet, eller hvad? Ja, det var det da. Så spurgte jeg hende, om hun ikke kunne lave det i mit hår. Så sagde hun, nej, det er det sgu for kort til. Nå. Jamen, hvad så med revskæg, du? Kan du måske flette det? Så tog jeg bagsat, og så råbte hun, føj for satan, føj for helvede, fanden gammel, og så ren hun fanden gammel skrigende væk, du. Fanden gammel. Så fik jeg da den gammel høn, ja, der er vej, du. Nej, satan gammel nok, du. Ja, så kunne hun fanden gammel få fart over dig. Ja, det kunne hun. Der har aldrig set en høn rende så hurtigt, og fanden gammel. Fanden gammel nok, du. Ja, det kunne hun sgu ikke, du. Den kunne hun ikke lige tåle højt, den der. Den var fanden gammel gå i, du.